Tillykke med dit nye BeeKeep Plus. Det kommer til at gøre din arbejdsdag meget nemmere. Nu skal du se hvorfor. Her er Carsten. Han er ejendomsadministrator, og han er rigtig glad for det nye BeeKeep Plus-system. Før var det et problem, når servicemontøren, håndværkere eller rengøringsservice skulle have nøgler til opgangen. Dengang kunne Carsten risikere, at nøglerne blev væk, eller at de blev kopieret. Han skulle holde styr på, hvem der havde hvilken nøgle, og hvornår de skulle leveres tilbage. Og han skulle altid selv møde op for at aflevere eller afhente nøgler. BeeKeep Plus fungerer ved, at der bliver installeret en Bluetooth-enhed bag dørtelefonen ved opgangsdøren. Har man fået tildelt en personlig digital nøgle til opgangen, kan man åbne døren ved hjælp af en applikation på mobilen. Det påvirker ikke opgangens almindelige låsesystem, så beboerne mærker ingenting. BeeKeep Plus gør nøgleadministrationen meget nemmere for Carsten. Nu kan han tildele alle, der har et ærne i opgangen, tidsbegrænsede digitale nøgler, som ikke skal afleveres igen. Han kan nemt spærre en nøgles adgang, hvis en telefon bliver tabt eller stjålet, og han kan gøre det hele fra en hvilken som helst computer. For at administrere nøglerne til ejendommen skal han blot logge på NetKey. Nu skal du se, hvordan man gør. Log ind på NetKey. For at logge på NetKey skal du gå ind på www.beekey.dk. Oppe i højre hjørne skal du klikke på den blå fane, hvor der står NetKey. På login-siden skal du indtaste dit personlige login og trykke "Lad os komme i gang". Du kan logge på NetKey fra alle computere. NetKeys funktioner. NetKey kan du overordnet bruge til 4 ting. At give adgang, at anvende et nøglebund, at redigere brugere, samt lave en log over, hvem der har adgang til døren og hvornår de har benyttet den. Har du yderligere spørgsmål til NetKey, er du velkommen til at kontakte vores kundeservice på beekey.dk/support. God fornøjelse med BeeKeep Plus.